Billy, I taber 29-20 på en svær udbane i København. Men hvad synes du om jeres indsats i dag? Altså, jeg synes, vi er rigtig godt med det meste af kampen, faktisk. Men vi laver alt for mange tekniske fejl, og derved så lukker vi København ind i kampen igen. Altså, de er jo lynhurtige. Lige så snart vi smider den over, så ligger den jo bare ned. Så jeg synes egentlig, at vi kan være ude, altså, ret godt tilfredse med i hvert fald første halvleg. Ja, I er jo med til 12-10 og kommer op på 12-12 hurtigt efter 3 minutter af anden halvleg. Ja. Altså, følelsen ind til pausen, hvordan var den? Jeg synes, det var en god følelse. Jeg synes, at vi står rigtig godt i forsvaret. Ja, jeg synes egentlig, det var primært en god følelse, vi gik ind med. Og jeg synes heller ikke, at... Altså, jeg synes egentlig godt, at vi kunne gå til pause med et uafgjort resultat. Hvad betyder det så, at det trods alt bliver et nederlag på 9 mål i Prasov København på deres hjemmebane? For at stresse dem rigtig godt, og så falder det sammen for jer til sidst? Altså... Det er jo pisseirriterende, fordi jeg føler virkelig, at vi kan være med i dag. Altså, hvis vi skulle have vundet over, så skulle det jo have været i dag. Jeg synes ikke, at vi er gode nok til at udnytte, at de halser lidt efter i dag. Så det er en vildt ærgerlig følelse efterfølgende, synes jeg. Men hvad er det, I gør så godt? At, som du siger, at det var i dag, I skulle have slået København, hvis det var... Og så som Ajax-hold herovre, altså det er jo ikke så tit, det sker. Nej. Hvad er det, I gør så godt? Altså, jeg synes egentlig, de kampe, vi har haft mod før, har vi været ret gode til at være med i lang tid af kampene. Og jeg synes, det vi gør godt i dag, det er, at vi står sindssygt godt i vores treerforsvar. Og vi holder os egentlig til de aftaler, vi har. Vi har aftaler, at vi skal være meget tålmodige i angrebsspillet. Og de er ret utålmodige i forsvaret, så vi skal udnytte, at de gerne vil løbe. Og det synes jeg egentlig, vi gør godt. Problemet er, at vi laver så mange fejl. Ja, og hvad sker der for det, fristes mig til at sige? Jeg tror, I laver en 15-17 plus tekniske fejl. Ja. Så hvad sker der med de bolde, der bare altså, helt uprovokeret ryger ud over siden? Problemet er jo, at det bare er, som du siger, uprovokeret fejl, at det kaster gribefejl. Det er noget, vi bare skal stramme op på.